Ej, det hun får for hende her, det er, at hun er en dame, der kender sit værd rigtig meget. Og hun ser sig lidt selv som grundsten i det her ude. Du er så der tager hun ser sig selv som nerven, eller grundstenen. Der er mig, og så bygger vi alle de andre rundt omkring mig. Meget selvsikker og meget sådan selvbevidst og meget stolt. Og hun ved godt, at det hun gør herude, at det er vigtigt og det er godt. Binder det hele sammen. Og det her med, at hun kan bære den her opgave med at være mor og skabe noget så fantastisk, som hun også synes, at Arthur han er. Hun er meget tilfreds med sin tilværelse. Hun er sådan en, der sådan må godt være lidt fest i gaden. Må godt være lidt sjov og ballade indimellem. Sådan på den måde, der er hun sådan lidt ung i sit hoved på en eller anden måde, fordi at det kan godt være sådan lidt, det kan godt være lidt sjov. Vi må godt lave lidt ballade en gang imellem. Men hun ved godt, hvad der kræves af hende med den opgave, hun har her på gården. Det er hun vældig bevidst om. Og som hun sådan fortæller mig, så er det fint nok med dem der kan blive reddet og kan alt det der, men det er ikke lige så vigtigt som hendes job. Hun binder det hele sammen. Hun er ligen. Hun siger selv, at hun har egentlig ikke sådan en hel masse, hun gerne bare selv umiddelbart vil fortælle, fordi hun hviler så meget i den, hun er, og i det, hun er i, og hun er så grundlæggende tilfreds, så der er ikke sådan noget, hun lige gerne vil bede om, eller formidle, eller noget, der skal laves om. Hun føler sig meget hørt, og hun føler sig også enormt anerkendt. En ting er, at hun selv hviler i sig selv og kender sit værd, men hun ved også godt, at hendes mennesker kender hendes værd, og det hviler hun meget i. Og ligesom med de andre dyr herude på gården, så ved de også, at de skal bare bede om det, de gerne vil have, så får de det. Altså, det hviler hun meget i. Skal vi se, om der er en lille snak lidt? En lille komme. Og der kan man i hvert fald snakke om selvbevidsthed i et lille bitte menneske, i et lille følgekrop.